Balder var en lille dreng. Han var meget kæk og havde tilselskaber med pigerne. Men siden at Loke voldtog ham fra da han var 12 år, indså han, at han var Balder, bøssedrengen. Hej piger, vil I lege med mig? Nej, vi beder ej, du er grim. Og bøsse! Balder, jeg er bekymret for, at du bliver forelsket i mig. Bare roligt, du er en kæmpe nørd! Tak, det er godt at vide. Senere. Far, det er på tide, du får at vide, at jeg er bøsse. Er du bøsse? Vi skal vist lige have en familiesnak. Kan du lære mig at være bøsse? Ja, det kan jeg da sagtens. Men du er en pige, og piger kan ikke være bøsse. Men giver du en autograf? Balder blev gift med Biver og levede et lykkeligt liv i 3 dage, hvorefter han blev ramt af et S-tog. Husk, at du bliver bøsse efter at have set denne video. Farvel!